Hej og velkommen til Røgvinder-rapporten. Det her, det er sæson 2 af Grejtest. I nat, der skal vi teste lommelygter. Jeg får dyr i øjet her. Er du dyr i øjet? Ja. Jamen, ja. Hvad har vi her foran os? Jamen, vi har taget lidt forskellige lyskilder med, skal vi kalde det det. Vi har taget lidt med i lanterneafdelingen. Så har vi taget den klassiske lommelygte pandelampe med. Telefonen. Og hvis man har god plads i rygsækken, arbejdslampen. Yes. Skal vi ikke starte i den blide ende med flagmuslygten? Det er ild. Det er ild. Og det er rigtig mange, jeg har med på tur, men det skal være lidt hyggeligt. Nå, der er sådan et håndtag her. Ja. Det skal man lige trykke herned, så vipper glasset op, så kan man komme herind med en tændstik, hvad man vil. Og jeg har hældt en lille smule olie på, fordi vi skal sidde herude, så jeg tænker, du får lov til at tænde den. Okay. Ja da. Sådan der. Vi har lidt forskellige kriterier, vi skal teste de her lyskilder på. Skal jeg spørge, den ikke brænder helt ud. Vi skal se, hvor meget den kan lyse os op. Er det det, vi starter med? Ja. Skal vi have Magnus til at slukke lyset her foran? Okay. Der er stadig meget lys på bagfra. Det er fint. Ja, den lyser også ikke særlig meget op. Nej, kan vi skrue det op her. Så nu har vi givet den Max Plus god hyggebelysning. Ja. Jeg tror, den bliver meget varm herop. Det ser sådan den ud. Ryger den ryger helt vildt. Skal vi se, hvor langt ud i skoven den kan lyse? Ja. Det var jævnt kort. Overhovedet ikke nogen steder. Nej. Nå. Den er meget hyggelig, men den er ikke... Den er ikke så effektiv. Nej, og den er heller ikke så praktisk, fordi man kan jo ikke lige tage den i lommen, når den er så varm. Nej, den er lidt svært at pakke ned bagefter. Sådan en flagmuslygte her, den koster omkring 180 kroner, 179 tror jeg, hvis de skal være helt præcis. Og man kan få dem i nogle store nogen, og man kan få dem i nogle små nogen, og så der varierer prisen selvfølgelig også. Yes. Yes. Yep. Hvad skal vi give den? Skal vi give den to propeller? To propeller. Ja, vi rater ud fra propeller fra 1 til 5. Ja. Bare lige så I ved det derude. Så vi giver den to propeller. Lad os gøre det. Ja. Nå, så jeg har taget, jeg har selv sådan en lanterne på steroider, kalder jeg den. Den kommer sådan en rigtig lækker lille... Hvor vi kan sige steroider. Her. Steroider, det ved jeg ikke. Den skal bruge gas, den her. Det er fuldstændig samme som en trangia kører på. Samme princip som en trangia, med der er sådan en knop her, man drejer på. Og så er der ligesom sådan en knap her, man trykker på. Kan vi prøve at tænde den? Det kan vi godt. Så. Wow. Skal vi lave lystesten? Skal vi se, hvordan den lyser også op? Okay, det virker allerede, som om den lyser noget mere op. Der er god arbejdsbelysning her. Der lyser hele bordet flot op, hvor flagmuslampen bare lige lyser lidt op her rundt om. Skal vi kigge, hvor meget den lyser op af skoven? Kan vi godt. Den lyser lidt græsset op. Ja, men ikke super meget skov. Ikke sådan rigtig meget, bliver der lidt varmt fra fingrene heroppe. Den er også svær at putte i lommen igen. Den er svær at putte i lommen. Den skal i hvert fald lige stå og køle lidt ned, inden man pakker den væk. Den fylder også lidt meget. Den fylder lidt i tasken. Den fylder jo den her plus den gas, man nu har med. Man kan sige, at bruger man den samme gas, man bruger til sin trangia, så er det ligesom det samme. Ja. Den her Primus lanterne koster 479. Så det er lidt over det dobbelte af, hvad en flagmus lygte koster. Ja. Men den lyser til gengæld også, lad os sige, mere op, end hvad to flagmus lygter gør. Så man siger, på den måde er det måske meget godt givet ud. Jeg må lige kaste lidt ekstra penge i den her. Skal vi give den her 3? Ja, det kan vi godt. 3 propeller. Cool. Nu tænker jeg lige, vi bevæger os over i de lidt mere klassiske. Jeg har taget en pandelampe med her fra Black Diamond. Men den har det forskellige lysintensitet. Den kan både lyse sådan her med sådan et spot, og så kan sådan her lyse lidt mere bredt. Sådan ud over det hele, så ikke så kraftigt. Og så kan man holde knappen inde her, og så kan man så skrue det op og ned i intensitet. Og så den her pandelampe. Yeah. Og der er nogle andre, der også kan det, og nogle der kan man vippe sådan noget rød plastik ned foran lygten. Men hvis man lige holder den inde her, når den tænder, så lyser den rød. Ja. Yeah. Hvorfor? Fordi det kan være bedre arbejdslys om natten. Så ødelægger man ikke sit nattesyn på samme måde. Men det er mange indstillinger, den her. Den kan helt vildt mange ting. Jeg føler mig som en af de der fisk. Skal vi have slukket de andre? Ja. Nå, nu er den på det her spot, så hvis du lige slukker den og tænder igen. Sådan der. Nu er den på bred. Nu er det meget mere blødt lys. Den lyser også ret godt op. Det synes jeg. Der er god arbejdsbelysning. Så bliver det rødt lys. Mm-hmm. Det lyser ikke så meget op. Nej. Men det er jo meningen jo. Ja. At det skal være dæmpet. Lidt mere diskret og dæmpet, ja. Skal vi se, hvor langt den kan lyse i skoven?
Jeg ved ikke, om det er til at se på kamera, men det kan godt... Det lyser i hvert fald græsset flot op. Ja. Nedad. Jeg ved ikke, om den rammer træerne rigtigt. Den rammer måske lige lidt træerne dernede. Det lyser i hvert fald nok, så man kan orientere sig sådan ordentligt om, hvor man gerne vil hen. Yes. Nå, den her pandelampe koster omkring 400. Det kan også ske, at den her model ikke er i handlen længere, men der er, der er noget lignende. Og man kan sige, man kan også få noget fra det helt billige, man kan typisk finde i også nogle discountbutikker. Men rimelig praktisk at have pandelampe, så man har hænderne fri. Meget praktisk. Yes. Det kan noget. Det kan noget. Og den fylder ikke meget i tasken. Det er meget smart. Men man skal huske at slukke den. Det skal man. Så ikke den dør. Ja. Den væbner til den. Ja, det dur ikke. Skal vi give den 4? Jamen, hvorfor skal den ikke have 5? Det ved jeg ikke. Altså, i forhold til det her, vi har taget med i dag, så burde den jo få 5. Så skal vi jo eller 4,5 måske. Den kan ikke lyse så langt. Nej, vi giver den 4,5 så. Men man har hænderne frie, ja. Det synes jeg er rart. Ja. Ja. 4,5 propel. 4,5. Næste, vi har med her, det er en rigtig lommelygte, som man kender den fra lommelygter. Den kan man tænde, og så kan man, man kan justere kejlen ved at trække det her frem og tilbage. Så kan man lige justere. Og den har også 2 intensitetsniveauer. Ja. Så det, hvis man ikke skal bruge så meget lys, så kan man lige først blive blændet helt vildt meget, og så lige trykke en gang ekstra, så er der ikke lige så meget lys. Ah, det er smart. Ja, det er lidt smart. Skal vi teste, hvor meget den lyser op? Ja. Hvordan ser billedet ud på kameraet? Ikke specielt godt. Hvis man hænger den op i luften, der er også sådan en snor her. Okay. Det lyser meget fint. Det er også det, en lommelygte kan. Det er, at man skal være lidt mere fokuseret, hvor man lyser hen måske. Ja. Men man kan også få lidt mere spredning på, og man kan også lige dæmpe den en gang. Hvis man er inde i teltet, og man ikke skal vække de andre, man sover sammen med. Præcis. Skal vi se, hvor langt den lyser? Skal vi ikke det? Her der lyser den meget bredt. Så kan vi lige gøre sådan der. Så kan man faktisk godt se helt andet i træerne bagved. Ja, den lyser den længere flot op. end pandelampen. Men man kan sagtens lyse træerne op hele vejen rundt her. Ja, den her lommelygte, vi har her, den koster 550 kroner. Oh. Okay, det er alligevel mere end pandelampen. Det er lidt mere end pandelampen. Men til gengæld kan den lyse længere end pandelampen. Ja. Enten så skal den have 4, eller så skal den have 4,5. Jeg er personligt størst tilhænger af pandelygten. Ja. Jeg har aldrig haft en pandelygt. Varm anbefaling. Jamen, skal vi ikke give den 4 så? Lad os give den 4. Ja. 4 propeller. 4 propeller som lommelygte. 4. Nu har vi kigget lidt på de rigtige lommelygter og lamper og lanterner. Den her, den er også rigtig. Og du har taget en genstand med, der har en bifunktion. Nej, det er en lommelygte, det her. Det er en lommelygte med en skærm, der kan ringe. Ja, det er mega smart. Det er smart. Men det bruger vildt meget strøm. Nå, for så. Sådan helt vildt meget strøm. Men det virker meget godt. Vi har jo lige været på landslejr. Alt efter, når den her video kommer ud. Men når jeg er ude at gå, så havde jeg bare lige telefonen i lommen. Og den kan sagtens lyse op, der hvor jeg skulle gå og orientere mig. Jeg brugte også min telefon som lommelygte. Det eneste, der var lidt upraktisk, det var en af dagene, der regnede det. Nej. Så tager man ikke lige den her ud. Nej. Den har været lidt for dyr til, at man skal bruge den som lommelygte, når det regner. Ja. Næsten 5.000 kroner for en lommelygte. Til gengæld kan den ringe og tage billeder. Ja. Og gå på nettet. Men den skal lades op. Ofte. Så kan vi teste, hvor meget den lyser op? Ja, lad os gøre det. Næh, jeg skal jo se, hvordan den lyser op her. Faktisk så har den 2 funktioner. Er det rigtigt? Det har jeg faktisk glemt at sige. Hvad kan den? Det er fordi, den kan også det her. Det er det svage lys. Nå, så tænder man bare skærmen. Hvad er det, den gør? Man tænder bare skærmen. Den funktion bruger jeg tit, hvis jeg sover i telt med nogen. Ja. Fordi så vækker man ikke alle. Det er en meget dårlig funktion, men det fungerer meget godt, hvis man ikke skal vække folk. Det er meget smart. Skal vi se, hvor langt det kan lyse, både med den ene og den anden funktion? Overhovedet ikke. Den lyser lige lidt af græsset op. Ja, den lyser meget bredt, og så den anden side. Absolut intet. Jo, lidt. Lidt smule græsset, faktisk. Ja. Ikke synderligt imponerende. Til gengæld så har man den altid på sig. Det er rigtigt. Eller i hvert fald for det meste. Og den er rimelig dyr. Ja. Og lyser ikke så godt. Nej. Men man har den ved hånden altid. Hvis man lige er et eller andet sted, hvor man har brug for, at det lige bliver lyst lidt op, så virker den helt fint.
Men det er nok ikke den, man skal bruge, hvis man skal ud og gå mange kilometer i en meget mørk skov. Hvad skal vi give den? 2? 1? Altså, den lyser faktisk lige så dårligt som flagermuslygten. Ja. Så kan jeg ikke glemme pakken i lommen. Kom i lommen, ja. Så 2,5? Ja. 2,5 propeller til telefonen. Og så har du så har jeg taget en ting mere med hjemme fra værelset. Ja, den har jeg altid stående. Det er min lille arbejdslampe. Ja. Der er stativ med til. Kan vi få den op på bordet lige og se den anden? Man kan dreje på dem her. Ja, man kan lige justere den lidt. Så kan man få en høj lommelygte eller en arbejdslampe. Det er jo faktisk meget smart. Yes. Man kan jo så også bare tage den her af og så bruge den. Men den skal jo så altid være et stik. Ja, det, ja. Altså, jeg tænker også, at den helt klart kan bruges, men den er nok ikke så god som lommelygte. Det tænker jeg ikke. Der er nok upraktisk. Ja, så du se, hvor meget den lyser. Ja. Jeg føler, at jeg har dyr i mit ansigt over det hele. Så for søren. Den lyser slukke? Godt. Oj, den er hissig. Den er god. Nå, men der er i hvert fald god arbejdsbelysning. Men det er det, den skal kunne. Skal vi se, hvor langt den lyser? Ja. Der lyser fint græs på den der i hvert fald. Kan du pege lidt mere ned mod træerne? Oj! Man kan sagtens se græsplænen. Og ja. Man kan lige ane, at det lyser træerne op. Men det er ikke fordi, den er specielt meget bedre end lommelygten. Andet, at den lyser bredt op. Hvad koster sådan en bandit? Det kan vi lige undersøge, mens man sådan lige tænder lyset. Prisen på sådan en arbejdslampe svinger rigtig meget. Så det kan være alt fra et par hundrede kroner til et par tusind kroner. Ja. Den er ikke super praktisk at have i lommen i hvert fald. Nej. Og den er faktisk også svær at pakke i tasken. Ja. Og den skal have fast strøm. Ja. Hvad mener man har en kæmpe powerbank med, der måske kan tage 230 volt. Hvad skal vi kaste efter den her propeller? Jamen, den lyser jo egentlig fint nok op. Den lyser ikke helt ned til skoven. Nej. Men den er alt for stor. Jeg vil faktisk også hellere have en flagermuslygte med. Det vil jeg også hellere. Så en. En propel. En propel. Ja. Den er virkelig upraktisk. Ja. Meget. En propel til arbejdslampen. Ja. Det lyder hårdt. Det er hårdt. Det var egentlig alt for dagens... Nattens grejtest af lommelygter og andre lyskilder. Og vinderen, det må være pandelampen. Pandelampen, ja. Den er smart. Den er god. Få en pandelamp. Den kan det forskellige tricks, i hvert fald den her. Det var egentlig alt for den her grejtest. Ja. I kan skrive ned i kommentaren, hvad I synes, vi skal lave grejtest om næste gang. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej! Husk at like og subscribe og trykke på klokken, så I får en notifikation, når vi laver en ny video til jer. Hej hej!